Vores aftensang, bang, den er ikke så lang. Skål! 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 Men jeg havde stadigvæk... Jeg har stadigvæk haft den der samtidig. Det var bare... Nå, okay. Den er over, den spiller. Ja. Det hjælper meget. Har du nogle svære? Er du med? Ja. 0. Ja. I er fandme ikke så smart. Det er sådan en trækspørgsmål. Hvilket så vil sige, at vi sagde 125? Wow. I har fået 4 point. 3, 2, 1. Kan du ikke bare sige, hvor mange der er? 1 point til os. Vi har fået 3 på den første. Det var os, der vandt. Det var det, han sagde til os. Nej, det var det ikke. Var det ikke på mig, så sagde han 3. 4 point, mand. Fast, skål.